Jeg hedder Mark Skovby. Jeg arbejder som dyrepasser på Danmarks Center for Vildlaks og er passioneret sportsfisker, lystfisker. Jamen, skærnålaksen er unik på sin egen måde. Den har eksisteret her siden sidste istid og tilpasset sig helt bestemt til det vandløb, der løber her i de vestjyske. I 60'erne der rettede man åen ud og indvendte en masse landbrugsjord ude i ådalen ude. Og dermed gravede man jo så alle gyde- og opvækstområder for blandt andet laksen, men også for mange andre fisk. Men heldigvis fandt man ud af, at åen skulle genslynges, og man fik lagt åen tilbage i ådalen. I samme forbindelse blev der lagt nye gydepladser ud og opvækstområder, som var rigtig gavnligt for laksen. Og der kunne laksen så igen svømme frit i en stor del af åsystemet. Da jeg begyndte at fiske her i åen, der var bestanden begyndt at stige stille og roligt. Men så tog den så rigtig fart, og det har været en fantastisk udvikling at følge. Og se, at det arbejde, der bliver gjort, det virkelig hjælper. Selvom at fisket er godt her, der er chancer for rigtig store laks i skærne. Og kan det til sider være rigtig, rigtig svært også. Der er rigtig, rigtig meget vand, laksen kan gemme sig på herude. Men det er også en del af det. Det bliver en søgen på fisken herude. Man skal forvente at lægge mange kast ud herude. Du skal kunne lide selve fiskeriet, det at gå her. Tage naturen ind. Men når det træk der i linen så kommer, når det hele bare strammer op, de sekunder der, og du får sat kronen, og du mærker fisken derude, det er det hele, det handler om. Der står det hele bare stille. Det er ligesom der giver det hele mening. Der kan godt være dage, hvor det blæser og regner, og man tænker, hvad laver jeg egentlig her? Men når det hele strammer op derude, så har man glemt det igen, så er man ikke i tvivl længere, hvorfor man er her.